Så laver vi sgu lige en video mere med nogle glitches og sådan noget. Bare på dansk. Ja. For alt det der pisse-engelsk, det er sgu lige meget. Vi gør nok ikke særlig gode til det, men det er pisse sjovt alligevel. Vi skal lave det med Murray først den her gang. Kom nu op, Frederik. Og det der aber, de er lige til at brække over. Ja, jeg skal lige på toilettet. 2 minutter lige imens jeg går og brækker mig der. Ja, for helvede. Så er nu jeg brækker. Så er der kraftigt, man kan brække hele. Ja. Og det er bare pisse irriterende, det også. Det er pisse svært, synes jeg. Synes jeg. Det skulle da bare da gøre det, mand. Det vil jeg da skide på. Jeg synes sgu da også, det er svært. Eller jeg er ikke på din. Det er så meget, der ejer min egen bror jo. Det er mig, der spiller. Ja, fordi jeg er fucking gider med det fucking landet. Nej, du gav mig det ikke. Du gav mig det for fucking Pokémon-spil, mand. Du gav mig slag 2 og 3 for et fucking Pokémon-spil. Hvis jeg har sagt nej til det, så hvis jeg har sagt nej til 2 andre ting, så har jeg fået slag 1, 2 og 3 for det. Men så klog var du ikke alligevel, så. Det er derfor jeg fandt det selv ud af. Det kan faktisk ikke finde spil. Idiot, mand! Lorteabe. Bræk jeg fucking over. Max, han lyder kraftigt ligesom den abe der, mand. Kom på stokkhøjet. Nu. Ja, fuck, det lyder, mand. Kom på stokkhøjet. Ej, det havde jeg ikke. Fandme ikke gjort, det var mig, mand. Ja. Men vi laver lidt sjov. Ja, han har alle mulige sjove videoer inde, så. Hvorfor? Det er den første ordentlige video, jeg har lavet. Så hvorfor skulle det andet være pinligt for mig? Sådan ikke. Kom på stokkhøjet. Nu. Sådan skulle lige få det lort der. Så er vi snart deroppe. Hvordan fanden? Nå. Hvordan skulle det få oven? Så er det kraftigt med meget med at komme ned. Og så op. Og så ned. Og så op. Og så ned. Og så op her. Og nu er vi der. Så kan I kraftedeme lære det, mand. Prøv lige at gøre det selv der, mand. Nå, nu skal vi lave et nyt glitch med Bentley. Og hans hævearm der. The baddest. Den der man skal ødelægge, den der, hvad fanden nu hedder den ikke? Det er skattetårn der. Der kan man komme op med den der, der er et sted, der man kan komme op med bomben. Det viser vi. Det er bare se, hvor god jeg er til at styre den der hævearm. Ja. Ja, nå. Så er Bentley! Nick han synes, han er gangster. Ja, fucking gangster, mand. Prøv lige at se en cykelhjem, mand. Sådan en ønsker jeg mig kraftedeme til jul, da. Det er din kæft, mand. Nu ser jeg. Har den her. Ja, det er den her. Jeg plejer altid at kunne høre, for så er jeg sikker på, at jeg ikke bliver opdaget. Ja, det er en lille glitch, men fuck hvor det latterligt. Ej, det er godt, for så kan man ikke blive opdaget. Gør det. Det er det lettest. Der. Jeg var bedre til at styre den. Ja, han plejer at være lidt bedre til styren, men fuck det. Ja, fuck det. Vi er godt nok lidt noob til det spil her, men fuck, det er pisse sjovt. Er det det? Ja. Hvor fanden er det henne? Der! Hvad derovre? Jo, det er. Hvor fanden derovre? Er det derovre? Ja. Kom nu her. Okay, prøv. Ja, deroppe. Det er der. Ja. Haha. Det er der. Bare lige gør det. Der kan man også gøre det fra. Så ringer vi på den yeah! Så ringer vi på den der træstamme der sidder midt ude i det hele. For helvede, mand. Nu vil lige tage og skyde ned af sådan der, helt på ham der. Uden de kan finde en overhovedet. Ja, Nick han synes det er totalt pinligt at være og have sin stemme på.
Ja, for satan. Han synes også det er pinligt, alt det jeg siger. Nå. Men hvis det er fedt lidt, så skriv det lige inde på... Og hvis det er noget lort, så lad være med at skrive, for vi ved, det er noget lort, så... hvis I synes, det er fedt, så skriv det. Ellers synes godt om. See ya!